Ja, det er lørdag, og i aften er valget let, kan man sige. Hvad skal man se? Vi har valget mellem Melodigrampriet 2024 eller Clint Eastwood, nyeste film fra 2018, hvor han spiller sig selv som gammel. Og jeg har valgt, jeg tager Clint Eastwood. Det må jeg indrømme. Jeg er helt klart mere til Clint Eastwood, end jeg er til Dansk Melodi Grand Prix 2024. Jeg må indrømme, jeg kan og vil ikke bruge 2 timer på amatørmusikernes paradis, Dansk Melodi Grand Prix 2024. Det må jeg indrømme. Så jeg tager det professionelle for det professionelle, Clint Eastwood, 2018. Hans film om at være gammel og lige løse den sidste lille forbrydelse i hans lille verden. Og komme i nærkontakt med forbryderalbumets værste skuffe. Det siger jeg tak til. Så valget har jeg taget. Og det er Clint Eastwood. Det er meget nemt. Valget var let i dag. Så tak til DR for at give mig sådan et let valg. Tak til DR2 for at de sender Clint Eastwood kl. 20 over for Dansk Melodi Grand Prix 2024. Valget var let for mig, så min lørdag aften er i selskab med Clint Eastwood som gamle mand. Men han er altid god, lige fra da han var første gang var med i en westernfilm som ung mand, der kan klare hele verden, og en gammel mand, der også klarer hele verden. Det er utroligt, hvad den mand ikke har været igennem i alle hans mange år. Så det er professionelt, og det er godt. Hejsflag for Clint Eastwood. Det gør jeg. Men jeg nøjes med at skåle min kop kaffe. Den anden kop på et halvt år. Det går hen og bliver en dårlig vane igen at drikke kaffe. Nu har jeg lige haft et halvt år med te. Men nu er jeg oppe på nummer 2 kop på et halvt år. Så skål på det. Nu har vi har fundet ud af, lyden virker også, selvom den mikrofon ligger på gulvet. Det er jo ret godt. Det er godt set, at jeg har en mikrofon, der falder på gulvet, men lyden er god nu. Så jeg har super fantastisk lille studiehjørnet, hvor alt fungerer. Selv en lille kop kaffe, eller en god gang Clint Eastwood-film, eller hvad jeg har lyst til, lige når jeg vil, på DRTV, hvor valget er enormt. Hvis du ikke kan lide det der på flow, så kan du selv vælge, hvad du ellers har lyst til. Derfor, DRTV, det er valget mellem alle mulige godter i en slikpose. Og den godte, jeg har valgt til lørdag aften, det er Clint Eastwood. Det er fantastisk, at de tør give ham
lørdag aften kl. 20. Jeg gør det. Jeg vælger ham. Jeg vil investere 2 timer sammen med klienten lørdag aften. Tak.